En halv kan stå. Det prøver ham. Så er det i små portioner, der. Jeg er lige på pause. Ja, du har fundet vand. Så mix det. Ja! Det er ulækkert, det der. Det er skyldigt. Det er det, vi kalder fuel. Nu er det ligesom så. Du pånede den der for hårdt. Det er altså bare fundet det der blade smag på det. Kom så! Vis du en mand? Ja, vis en mand. Så hvad? Alle de små slukker, det går ikke, Daniel. Det glemmer man til smagen. Og hold dig for næsen. Jeg sidder og filmer. Så stop den. Nu går du simpelthen ulækker, hva'? Tag en til dem der. Nu vil jeg ikke være det, det virker godt. Det er det, jeg kalder dårligt. Han vinder i... Altså, præmien, det er en aften med lederne for... Med fuld banætsovs. Det klammer, skal du jo. Husk, du kan bare tage væk, og du behøver ikke at stress. Stress! Det er lækkert, det der. Det er lige meget taget til det er lige meget. Så mange gange. Kom så. Bund. Den her, den går over i Zoom's historie. Nej, det gør det virkelig. Klippet er officielt 2 minutter langt. Mit det er 1,57 nu. Jeg satte også min på stop. Jeg stoppede den på et tidspunkt, hvor han bare... Tag resten nu, den er der næsten. Det er tæt på det der. Jeg tror, det er lidt klamt. Jeg tror, han kaster op. Tror du, det er lidt klamt? Hvordan kan du klare det der, uden at blive syg næste dag? Det kan han heller ikke. Husk, du altid gå ud i toilettet der. Somos, gaven her, eller præmien her fra Somos, det har simpelthen været, at du får en gratis fridag i morgen. Så du er simpelthen syg. Skruen til skolen. Så. Kom så! Så er det lige bundslaget nede, det er rent sov simpelthen. Du kan godt. Ja! Jeg tror, jeg har en vinder. Lad os se vindersmilet herovre. What?